Jeg vil her introducere vores brand IMO videoovervågning og hvad det går ud på. IMO er et videoovervågningsbrand målrettet private, der vil lige have videoovervågning omkring deres hus, sommerhus eller mindre erhverv. IMO er utroligt let at sætte op. Det er, når vi har med sæt at gøre med flere kameraer, så er det samme part fra starten af. Det vil sige, det er bare plug and play, strøm til det hele, og så kører det hele sat op med bevægelse eller optagelse på bevægelse osv. Til alle IMO-kameraerne, der medfølger der en app, og det er utroligt at sætte op. Det er med den teknologi, der hedder P2P. Det vil sige, at kameraerne skal forbindes til enten de trådløse netværk eller med kabel, hvis det kan det. Og dermed så forbinder den til din app utrolig let. Du skal lige oprette en account, som man kender det fra alle andre. IMO er et brand, der stammer fra Dahua. Det vil sige, inde i kameraerne og produkterne, der er teknologien fra Dahua. Og vi er vant til fra Dahua, at den teknologi, der er inde i, den er state of the art og kan rigtig, rigtig mange funktioner. Mange af de funktioner, eller nogle af de funktioner, der gør sig gældende inde i IMO-kameraerne, det er, at nogle af kameraerne, de kan detektere mennesker, hvor andre serier, de kan kun detektere bevægelse, men her der kan vi gå ind og detektere rigtig bevægelse, når der kommer et menneske, i forhold til, hvis det bare er en busk, der står og blæser lidt osv. Og derudfra vil man fx kunne få bevægelse, eller undskyld, en buskbesked, når der kommer et menneske ind på din grund fx. Som sagt, så er der app med til alle IMO-kameraerne, som gør, at du forbinder let til de forskellige kameraer. Du kan gå ind og se live, hvad det der sker. Du kan gå ind og opsætte, hvordan skal det hele fungere, hele sættet. Du kan gå ind og give andre adgang til at kunne se dit videoovervågning og fjerne den adgang igen. Derudover så har IMO-kameraerne, de kan connectes til din Ajax-larm. Det vil sige, via din Ajax-alarm-app, der kan du gå ind og se live billeder fra din IMO-kamera live video streaming. Skal du så ind og se, hvad der er sket tidligere og lave yderligere opsætning, så skal du så bruge IMO-appen. En af de produkter, vi har fra IMO, det er det her videoovervågningssæt. Sættet består af en harddisk-optager og fire trådløse kameraer. Kameraerne de skal have strøm, men forbindes wifi, og det er connectet op på forhånd fra selve kameraen over til harddisk-optageren. Det vil sige, som sagt, strøm på harddisk-optageren forbindes til din router med et kabel, så har du fire trådløse kameraer, der skal have strøm, f.eks. rundt om dit hus. Kameraerne, der følger med i sættet, er utrolig gode. I kan se antennerne, som gør, at det kan forbindes trådløst til optageren anden. Derudover så har kameraerne den her detektering, at det kan detektere, når der kommer et menneske ind på din grund, eller du kan vælge at sige, at det skal bare være på bevægelse. Kameraerne de har kraftig hvidt lys inde i sig. Det vil sige, at når der sker noget foran kameraerne, så kan det her hvide lys tænde op og lyse området op. For det første har det en afskrækkende effekt, det vil sige, at kommer der en ind, som ikke må komme ind, så tændes lyset. Du kan måske selv bruge det, når du nærmer dig dit hus, så lyser det området op, ligesom du har en lys på en sensor for eksempel. Derudover så i og med, at du får hvidt hjælpelys, som man kalder det, så slår kameraet over i farve, og dermed får du nogle rigtig, rigtig klare billeder. Og som sagt, inde i det er bygget på Dahuas teknologi, der det kommer direkte fra Dahua. Et andet spændende produkt, som vi har fra IMO, det er de her batterikameraer. Batterikameraerne har jo en stor fordel ved, som navnet antyder, at de kører på batteri, det vil sige, at du skal ikke have noget kabel ud til kameraerne. Kameraerne kører på batteri, forbindes trådløst til din router, og dermed har du ikke kameraerne kørende inde. De skal lades op i ny og næ, cirka hver måned skal de lades op. Du kan få et større batteri at sætte i. Og det afhænger af dine indstillinger inde i selve kameraet, hvor ofte kobler du op via appen osv. Kameraen har hvidt lys indbygget i sig også, så det vil sige, at sker der noget foran kameraerne, så kan det her hvide lys tænde op osv. En utrolig let løsning, effektiv, prisbillig måde at få videoovervågning på et område, hvor du har mulighed for at trække kabler osv. Kameraen fås både i sort og hvid, som jeg kan se. Så har vi standalone trådløse kameraer fra IMO. Det vil sige, at det her kamera fungerer selvstændigt, optager på SD-kort, forbindes til din egen router,
så du kan koble op via appen, se live, se gamle optagelser osv. Det skal dog forbindes til strøm, hvor at strømforsyning er med i kassen. Men det er en utrolig let måde at få videoovervågning. Kameraerne her har også hvidt lys indbygget i sig. 4 megapixel, så du får virkelig god kvalitets videoovervågning til billige penge til at overvåge et område. Det du får med iMo, det er, at du får nogle gode kameraer, der med en masse funktioner, let at sætte op osv. til en meget attraktiv pris.